Hej, velkommen til SU. Følg med mig. Grunden ved at lave onsdags kanelsk lejlighed, som vi sælger cirka 150 af om onsdagen. Så det er jo et andet, der vil have dem. Jeg tror, vi kunne sælge 300, hvis det var tid til. Vores arbejdsplads hjemme er rummelighed, synes jeg, og tillid til hinanden og respekt. Vi griner rigtig meget og har det rigtig sjovt.